Goddag. Velkommen til en Tænkehatten video, og velkommen til serien kaldet Uhyggelige Historier. I dag tager vi et kig på den uhyggelige historie om den smilende mand. Og hvorfor gør vi så det? Det var fordi, jeg så faktisk, han havde lavet et opslag, altså den, han, ikke den smilende mand, men Tænkehatten, havde lavet et opslag, hvor han spørger, hvad for en af de her fire videoer, synes du var den mest uhyggelige? Og der kunne jeg se, at den smilende mand stak helt af i forhold til alle de andre. Og du er altså baseret på knap 200 stemmer eller sådan noget, så... Det betyder også, at de sådan indirekte har sagt, hey, Mr. Lame, den skal du da lige se, så det gør vi. Inden vi starter på historien, vil jeg hurtigt nævne, at den her video nok er en smule uhyggelig. Ja. Nu når det er en uhyggelig historie, så hvis det ikke lige er noget for dig, så klik væk nu. Dertil findes der et par forskellige versioner af den her historie, som der nu ofte gør af legender og myter. Så derfor har jeg valgt én version og holdt mig til den. Den her historie bliver fortalt lidt ligesom hvis man læste højt af en dagbog. Bare lige så I er klar over det. Men ja. Men lad os komme i gang med den uhyggelige historie. Historien begynder, da jeg for omkring 5 års tid siden boede i centrum i en af de større amerikanske byer. Jeg har altid været et nattemenneske, så jeg kedede mig altid en del, når ham jeg boede på værelse med gik i seng. Han var nemlig mere et morgenmenneske. Så nu når jeg ikke kunne falde i søvn og alligevel skulle lave et eller andet fornuftigt, gik jeg tit lange ture om natten rundt omkring i byen og brugte tiden på at tænke. Det var mere eller mindre blevet en del af min rutine, da jeg havde været vant til de natture i omkring 4 års tid. Har I husket at skrive first eller last? Ellers så gør det bare lige nu her. Men inden I lige gør det, så lad os se, om I kan nå at trykke på like. Og så skal I huske at skrive ned i kommentarfeltet, om I nåede det eller ej. Okay? Er I klar? 1, 2, 3! Lad os komme videre. Og jeg havde aldrig oplevet noget slemt. Jeg plejede faktisk at joke med, at selv pusherne rundt omkring byen var virkelig venlige på den tid. Men alt dette ændrede sig efter den oplevelse, jeg vil fortælle dig om nu. Det var en onsdag, omkring kl. 1 eller 2 om natten, og jeg gik rundt i nærheden af en park, hvor politiet tit holdt øje med, hvad der foregik. Det var en stille nat, også selvom det nu trods alt var en hverdagsnat, men selv for det var det usædvanligt stille. Der var næsten ingen trafik, og mennesker var der heller ikke rigtig nogen af, og den park, jeg var i, var helt tom for mennesker. Jeg gik ned ad sådan en kort sidegade for at tage en genvej tilbage til min lejlighed, da jeg pludselig lagde mærke til ham. For inden af gaden, på det fortog, jeg gik på, kunne jeg lige præcis fornemme omridset af en mand, der kom dansende. Og ikke bare hvilken som helst dans. Den serbiske damedans. Men en virkelig mærkelig dans. Ja. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal beskrive det. Du står og hopper fra side til side, kun med fødderne, og så er det kun lige hoften, der drejer sig, og så armene ud til siden. Men det var mærkeligt. Ja. Og han kom dansende tættere og tættere på mig. Jeg tænkte, at han nok bare var fuld, så jeg gik ud på kanten af fortovet for at give ham så meget plads som muligt til at komme forbi mig. Men desto tættere han kom på mig, jo mere lagde jeg mærke til hans krop og hans bevægelser. Han var meget høj, tynd, og havde et gammelt, fint jakkesæt på. Høj, tynd, gammelt tjavsetøj. Er det en, der synes, det lyder som Flamesman? Han dansede stadig tættere på mig. Da han var kommet lidt tættere på, lagde jeg mærke til, at hans øjne var helt åbne. Det er Flamesman! Sådan creepy meget åbne. Og de havde sådan et vildt udtryk i sig. Hans hoved var lænet lidt tilbage, og han stirrede op i himlen. Hans mund havde sådan et gigantisk, stort tegnefilmsmil, og det var virkelig stort og bredt. Jeg besluttede mig for at gå over på et andet fortog, inden han kom for tæt på, da jeg begyndte at få en underlig følelse i kroppen. Imens jeg gik over på det andet fortog, kiggede jeg ikke på ham, og da jeg var nået over på den anden side, kiggede jeg tilbage efter ham. Og det var her, jeg stoppede pludseligt. Han var stoppet med at danse, og stod nu stille med en fod ude på vejen. Han stod direkte over for mig på den anden side. Men han stirrede stadig op i himlen med sit gigantiske smil. Jeg må ærligt indrømme, at... Et smil kan ikke stirre, men fortsæt. Jeg på det her tidspunkt var blevet en smule skræmt over hele den her situation. Jeg begyndte at gå igen, men jeg holdt hele tiden øje med manden. Han bevægede sig heldigvis ikke. Efter jeg var gået et godt stykke, kiggede jeg væk frem for ligesom at holde øje med fortovet foran mig. Ja. Der var ingen mennesker i nærheden, og jeg var mere eller mindre alene. Dog var jeg stadig lidt nervøs, så jeg kiggede tilbage der, hvor jeg sidst havde set den smilende mand. Men han var væk. Jeg følte mig en smule lettet.
Ikke hvis han pludselig er væk. Har du nogensinde set en gyserfilm? Tænk at have den. Du er ikke safe. Så du den sidste? Se ikke dette video. Da hende, den serbiske dame, var væk. Det var ikke godt. Når hun lige pludselig ikke kan se hende mere, så dukker hun op bagfra og... Spoiler alert. Spoiler alert. Jeg vil ikke sige mere. Indtil jeg opdagede, at han var gået op på det fortog, jeg kiggede på, og nu var gået en smule ned i knæ. Jeg kunne ikke se med sikkerhed, om han kiggede mod mig på grund af afstanden og skyggerne, men min mavefornemmelse sagde, at han gjorde. Det mærkelige var, at jeg kun havde kigget væk i omkring 10 sekunder, så han må have skyndt sig over på den anden side. Jeg var ret chokeret og en smule skræmt, så jeg stod bare der i lidt tid og stirrede på ham. Han stod helt stille, og jeg blev bare ved med at kigge direkte på ham. Men pludselig begyndte han at bevæge sig imod mig igen. Han tog lange skridt stående på sine tær, lidt ligesom hvis han var en tegnefilmsfigur, der prøvede at snige sig op på en. Bortset fra, at han bevægede sig ret hurtigt. Hvad tror jeg gjorde? Løb min vej, tog min peberspray frem, eller fandt min telefon? Alle tre. Alle tre. Peberspray, telefon, løb. Altså, det siger dig sig selv. Du skal da beskytte dig med alt, hvad du overhovedet kan. Ring til politiet og fortæl, der er en mand, der smiler til... Ah, okay, den kan jeg godt se. Den er måske... Den er nok ikke god. Eller måske bare gjorde et eller andet. Men nej. Jeg stod bare der. Helt frosset og frygt, imens den smilende mand bare kom tættere og tættere på. Men hvis du kunne skrive det her, altså, så må du da også kunne løbe. Eller hvad? Stoppede foran mig, da han var omkring længden af en bil væk. Han smilede stadig med sit store smil, og han kiggede direkte op i himlen. Da jeg endelig kunne samle mine kræfter til at snakke, sagde jeg det første, jeg tænkte på. Det jeg skulle have sagt var, hvad vil du mig? I en bestemt tone. Men det jeg sagde i stedet for var, med en skræmt stemme. Hvorfor? Altså, igen, flygt, råb, peberspray, spyt ham i hovedet. Det hjælper nok heller ikke rigtig noget. Men alligevel, altså det her, det holder da ikke. Prøv lige at se ham. Det der, du er nødt til at gøre et eller andet. Uanset om mennesker er i stand til at lugte frygt, eller om de ikke er, betyder ikke det store her. For de kan i hvert fald høre det. Jeg kunne også selv høre det på min egen stemme, og det gjorde mig kun mere bange. Men han reagerede på ingen måde. Han stod bare der og smilede, og efter det, der føltes som en evighed, vendte han sig om meget langsomt og begyndte at danse væk. Bare ud af ingenting, begyndte han simpelthen at danse væk igen. Jeg havde ikke ligefrem lyst til at vende ryggen til ham igen, så jeg stod bare der og kiggede på ham bevæge sig væk igen fra mig. Telefonen frem, optag det. Altså, gør et eller andet, så vi i det mindste kan se. Du, vi har tre forskellige billeder af, hvordan han ser ud. Alle sammen synes, jeg ligner Flamesmand, når han smiler. Og Flamme, hvis du ser det her. Det er ren kærlighed. Men du ligner en morder. Nej. Det er, altså, der synes jeg, der, en videooptagelse, det ville have været genialt. Da jeg næsten ikke kunne se ham mere på grund af afstanden, indså jeg, at han lige pludselig ikke bevægede sig mere. Han dansede heller ikke. Og imens jeg stirrede skræmt, blev omridset af ham større og større. Han var på vej tilbage mod mig. Nej. Og denne gang løb han. Dette fik mig til at løbe. Og jeg løb og løb og løb og endelig. Løb og løb, indtil jeg var kommet ud på en større gade med mere trafik. Sådan. Da jeg kiggede bag ved mig, var han ikke efter mig mere, og jeg kunne heldigvis ikke se ham. Resten af turen hjem blev jeg ved med at kigge mig selv over skulderen, og frygtede altid at se hans store, dumme smil. Men han var der heldigvis aldrig. Jeg levede i den by omkring 6 måneder efter den nat, og jeg gik aldrig udenfor om natten igen. Der var et eller andet med hans ansigt, som har hjemsøgt mig lige siden. Han virkede ikke fuld, og han virkede heller ikke som om han var høj eller på stoffer. Han lignede en, der var komplet sindssyg.